Hey folkens, jeg laver en lille caseåbning her med 11 cases, og det bliver 6 breakout og 5 huntsmen, så vi går bare i gang, og ser hvad vi får. Nu håber vi får en knife, det kunne være fedt. P250 super nu, hvad? God start, synes jeg. Så har vi en huntsman, bare for hyggen. Det var fedt at få en kniv, så giver vi lidt spil. En MAC-10. Ja. Ikke det fedeste, men nu må vi se. Om der kommer noget andet fedt. Det kunne da være sweet. En P. Nej. Ikke noget godt i den der. Hold da kæft. Kom så. Det kunne være virkelig fedt med et eller andet. Ja, den der har jeg lige fundet med Statrick i dag, så... Men den er... Battlescard, tror jeg. Det ser sådan ud. Field test eller Battlescard. Det var ikke noget fedt. Lad os se, om vi ikke kunne få et eller andet vildt. Statrick P2000. Jeg har ikke noget skin til P2000, så... Stat-track, den gør da ikke noget. Nå, lad os se, om vi kan få noget andet fedt. Ja. Åh, den der Pepe Bison, kunne ikke have fået den i stedet for? Det havde været så meget federe. Men sådan er det. En vulkan! Åh! Nej, hvad fuck? En fucking vulkan! Den er godt nok mega slip, men det er en fucking vulkan! Hvad sker der? I har lige åbnet en fucking vulkan. Det er fucking sygt, det der. Fuck, det er fedt. Fuck, hvor er det fedt. Jeg er ligeglad med, om den er slidt. Det er en fucking vulkan. Åh. Oh, hvad sker der? Åh. Oh. En galilla, ja. Fuck det, jeg har lige vundet en vulkan. Jeg har lige lavet perfect på den her case-åbning. Jeg har ikke givet noget på case med grenades. Eller jo, det har jeg, men ikke noget sådan slemt og... Ja, hvis jeg kan få et fedt med våben. Et mere fedt våben, så vil det være sweet. Men chancen for, at jeg får noget mere fedt, den er ikke særlig stor. Jeg ryster helt på den der vulkan. Det skulle... Ja, det var fucking vildt, det der. Jeg har åbnet Okama cases førhen. Og aldrig fået noget godt. Så det er helt klart fedt at få en vulkan. Hvis jeg kunne få den her Cyrix, så ville det være rimelig. Statrick MP7. Det er vel også fint. Jeg tænker, at vi lige så godt kan åbne den her Operation Phoenix. Ja, fuck det. Køb. Ja, det er fint. Så. Okay, kom her, vi kan få noget fedt herinde. Teknik Sandstorm. Næh. Nå. Skal vi se, hvad jeg lige har fået? Hvad var den? Battlescard? Yes. Vi starter ud med en Supernova. Som er rigtig fed. Den kan jeg godt lide. Så fik vi en MAC-10. Yes. Fik vi nogle P45. Ja, det er et lortet våben, så fik vi igen en AUG. Ja, det ved jeg sgu ikke, altså. Jeg har den med Stat-Track i forvejen, så fik vi den her Stat-Track P2000. Altså, det er ikke det fedeste skin, men det er en Stat-Track våben, så det går. Fik vi den her Scout, altså den er bedre end den Scout, jeg har. Godt nok lidt slidt, hvad stand var den? Battlescard. Og så fik vi den her vulkan. Min drøm. Jeg har virkelig ønsket mig en vulkan længe, så det er helt sikkert fedt. Dem fra teamet, de bliver rimelig misundelige, tror jeg. Det håber jeg da. Fordi vi gør alt for en vulkan. Og så resten, det fik sådan en AUG mere. Ja. Så, ja. Det ved jeg endnu ikke. Det var okay. Det fik
fulgte lidt op min inventory. Mistede. Ja, mistede ikke, men jeg kom lidt tilbage på items. Det går nok. Jeg har lidt ind på CSGO Lounge. Men tak fordi I smed, folkens. Det var en fed caseåbning, der vil helt sikkert komme flere i fremtiden. Vi ses. Hej.